Hej med dig, jeg hedder Søren, og det er onsdagens udgave af videobloggen til den bedste tid på ANR.dk. I dag vil jeg fortælle dig lidt om en ny film, der er biografpremiere i morgen. Filmen den hedder Precious. Det er ikke sikkert, at du har hørt så meget om Precious indtil nu, men det er et stort hit i USA, ikke mindst fordi Oprah Winfrey hun har været med til at putte penge i den, og dermed selvfølgelig også få den ud til masserne. Filmen Precious den handler om den 16-årige pige Clarice Precious, der bor alene med sin mor. Clarice hun er 16 år, hun er meget, meget overvægtig, og udover at moren hun tæver hende dagligt, så er Clarice nu gravid for anden gang med sin far, der har voldtaget hende systematisk, siden hun var lille. Det lyder meget voldsomt, og det er det bestemt også, men på trods af det her liv, så har Clarice Precious besluttet sig for, at hun vil have det absolut bedste ud af sit liv ved at gå i skole. Hun ved bare ikke rigtig, hvordan hun skal få noget ud af skolen, for hun kan hverken læse eller skrive, indtil en ung kvindelig lærer beslutter sig for at gøre en forskel i Clarices liv, hvis det der overhovedet kan reddes. Det her det er en meget, meget hård, det er en meget voldsom film, og jeg vil godt indrømme, at jeg sad med en klump i halsen, tårer i øjnene under rigtig, rigtig meget af filmen. Hvis jeg skal nævne noget, der ikke fungerer så godt, så er det, at hver gang Clarice hun dagdrømmer, og tror mig, det har hun brug for, så springer det til sådan nogle lidt showagtige scener, der sådan er taget meget ud af filmens handling, og det er overhovedet ikke nødvendigt. Kig på den her piges ansigt, og så ved du godt, at hun har brug for at være et helt andet sted, end hvor hun er. Og det er kun en lille ting i forhold til et mesterværk af en film. Som du måske har hørt tidligere, så er jeg rigtig, rigtig glad for filmen Avatar, men at filmen Avatar er nomineret til årets bedste film ved Oscar-uddelingen op imod Precious, det er næsten pinligt. En film den skal give dig en fysisk reaktion, når du ser den, for at få så flot en hæder, og det gør Precious. Jeg er meget, meget, meget bevæget over den her film og giver den 5 ud af 6 mikrofoner og bestemt en varm anbefaling. Men du skal vide, det er en ordentlig mundfuld, hvis du går ind og ser den. Det er en barsk omgang.